Aladdin. Perfect. So if jeg har en meget vigtig meddelelse. Se lige, hvad der er på vej. Og nu er det store øjeblik kommet. Nye skøre eventyr med monster på job. Woohoo! Yeah! Okay! Og denne gang bliver det mere eksplosivt end nogensinde. Advarselsmonsirene! Monsters Inc. i kaos. Monstre på job. Helt nye eventyr mandag til fredag kl. 10:10 om eftermiddagen. Der skal du ikke gå ind. Her på superkanalen Disney Channel. Du er hermed inviteret til at udforske Atlantica. En fantastisk verden under vandet, hvor din ven havfrueprinsessen Ariel bor. Her kan du lege med alle mulige venner, såsom Tumle, Sebastian og resten af vennerne. I Atlantica er alle velkomne. Et kongerige fuld af skatte, hvor lille Ariel har det sjovt med at lære alt det, der skal til for at være den bedste prinsesse. Kom og udforske Atlantica med Ariel. De nye eventyr kommer lørdag den 29. juni, lige her på superkanalen Disney Channel. Mickey Mouse i dybets vidunder. Hej der, og velkommen ombord på Raptilus. Sammen! Til Madihuset! En dinosaur. Vundet en hel uge med dinosaur. Tag på forhistoriske eventyr med Mickey og hans venner. Lær om at lege med alle mulige slags dinosaurer. Oh, lille, se dig, sød dino. Du er vel nok en god dino. Når der er dino-uge, nye eventyr. Lørdag og søndag fra kl. 10:10 om formiddagen på Disney Junior her på Disney Channel. Hvad kan gøre selv den sureste and glad? En kavalkade fyldt med legendariske Disney-klassikere. Cool. Her finder du noget for både gamle og unge. Store og små. Sej! Fredag er reddet med en skøn blanding af både lange og korte shows. Hør, det er fanklub, halløj. Gavner jo mit image. Når vi præsenterer Disney-show. Hver fredag aften kl. 7. Her på superkanalen Disney Channel. Mickey Mouse i Nys.